Jeg tror, vi mennesker egentlig glemmer, hvor vi kommer fra. Derfor har jeg valgt at udfordre mig selv. Jeg skal overleve i Sveriges skov de næste 3 dage. Hvor jeg måske vil møde vildsvin, elge eller dådyr ude i Sveriges vildmark. Og ser jeg? Jeg mener vi. Jamen, vi fandt ud af, at vi gik forkert. Jeg har taget mine bedste kammerater med. Anton. Hjælp! Mathieu. Fernandes. Min mor. Og Sejr. Så skal vi gå igennem vandet, jo! Det er mørkt, det er koldt. Det er mørkt, vi er trætte, sultne. Vi kan ikke sove her, Albert. Hvad snakker du? Der er lukket. Der er permanent lukket. Gå over og kig. Velkommen til Tosserne i Vildmarken. Hej og velkommen til det afsnit 3, lige nu der står udenfor. Det er fucking nøjeren. Vi er midt ude i skov i hytten. Hvis I ikke har set de sidste afsnit, så er vi ude at vandre i skoven lige nu. Og det er fucking nøjeren. Vi har simpelthen valgt at starte vloggen midt om natten, fordi drengene sidder derinde og fucking bange. Vi sidder oppe i 2 timer nu, og det er fucking nøjeren. Vi er i det her hus her, og alle kan bare komme ind. Det er fucking nøjeren. Altså, det er så nøjeren her. Det er bare mig, dreng. Lige nu, vi sidder midt i en hytte ude i ingenting. Klokken er 2 om natten eller sådan noget der. Jeg kan heller ikke sove. Jamen, jeg hørte en lyd udenfor. Og så gik jeg indenfor, og så var den også herindenfor. Og så så jeg det, der stod derovre. Så der er sådan et der dæmontegn. Devil was here. Og det der, det er sådan der fremkalder dæmoner, har jeg hørt. Og jeg er altså bange for, at de kommer til hytten i nat. Og hvad sker der? Vi er nødt til at gøre noget ved det her. Jeg kan ikke sove sådan her. Nej. Du er nødt til at gå ud og sove udenfor. Jeg kan ikke sove udenfor. Det er ren indbildning, Anton. Nej. Anton, du kan ikke sove hen. Der er ikke plads her. Der er dæmoner, Anton. Er typisk bare ugler, fugle. Din skygge, den vandrede, imens du stod stille. Anton, mener du det? Ja. Du skal ikke sove udenfor nu, Albert. Jamen, hvor skal du så sove? Du skal finde ud af, det der problemer, der er. Der er jo ikke nogen problemer, du kan bare sove. Der er ikke nogen dæmoner. Nej, det er der er kun én ting, vi kan gøre. Vi laver Spiriti Sanctu Uihabort ovenpå. Og så må vi se, om vi kan snakke med dem og se, om hvad fanden der sker her. Hvad er det? Det er en måde at kommunikere med ånder på. Vi skal ikke snakke med ånder på. Bro, jeg kan ikke lide sådan noget der. Jo, må du gøre det. Skal vi gøre det, at vi går ned i det værste rum, kommunikerer vi med ånderne. Filmene, det er, at vi går ind i rummet derinde, ja. Vi sætter os i en rumkreds, og så beder vi til dem. Prøv så skridt til det. Hvad er det der? Jeg vidste, det er en mumie fra Egypten, men vi må gå ind i det rum her, og så må vi finde ud af, hvad det er. Nej, det er jo ikke det, hvem der er. Vi er nødt til at komme til at løse det. Det er virkelig ikke løs. Ej, det kan vi ikke. Lad være. Ej, det kan vi ikke. Lad være. Vi kan ikke råbe af mig, bare fordi du bliver bange nu. Så klap først ind. Jeg hører noget. Nå, hvem er næste? Det er altså, du kan ikke. Hør det! Nandes! Jeg går ind, dreng. Der er blod på gulvet. Hold nu kæft. Der er faktisk blod på gulvet. Nej, det er rigtigt. Nej, der er lys. Der er lys. Nej, så tag med dem nu, jeg er sur. Gud, der er blod på gulvet. Alle sammen. Hold nu kæft, hvad er det der? Lad være. Hvad var det? Jeg ved det. Lad nu være. Jeg skal ikke sove her, det sover ud til. Hvad var det? Jeg går ud sammen med Anton. Kære ånder. Kære ånder. Vi kontakter jer for at finde ud af, hvad det er, I vil med os. Vi beder jer sende et tegn, om vi må være her i jeres hytte. Kunne det bare mig? Det var bare mig. Det var ikke sjovt. Jeg så et eller andet derovre! Jeg kunne bygge dig over. Jeg tror ikke. Det er det de ældste tegn. Der er ikke en fucking lyd der! Hvad er helt søgt, der er en lyd, der er en lyd? Lad være! Tag ham! Jeg faldt. Vi har 2 valg nu. Enten kan vi lægge os og sove. Vi kan jo ikke sove nu. Jeg skal i hvert fald ikke sove herinde. Vi er nødt til at lede hytten igennem. Prøv nu at komme her på at kigge, hvad der står her for helvede. Satan, og så er der en narcissistisk tegn. Og gutter, så står der, the devil was here. Gutter, vi tjekker lige fucking hytten igennem, og jeg gider ikke det pisse der.
Nej, hvad er det? Nej, nej, gør noget ved dig selv. Nej, hold kæft, sejr. Gå videre, gå videre. Gutter, hvorfor er døren åben der? Hvorfor er døren åben? Hvorfor er hoveddøren åben? Gå ind, Atta, gå ind. Nej, gå nu ind med dig. Nej, vi ser væk. Hvad? Jeg hørte fuldstændig. Jeg hørte fuldstændig. Vær nu fucking stille væk, vi bliver bare rodet for helvede. Jeg er helt syg lige nu, at jeg så noget andet. Bro, jeg har lige hørt fodspor. Var en over spin. Vi er nødt til at fucking tjekke det, Atta, så snakke med. Kig, Atta, kig. Fuck, det er nøjeren. Hvad fuck laver du? Nej, det var bare mig. Fuck, det er dårlig stil, det. Ja, men det var ikke særlig sjovt, for helvede. Jeg ved ikke, om det der blod var der før, men det er der nu. Det er fucking nøjeren, gutter, og vi skal... Gutter, prøv at kigge der. Er det ikke døde mennesker? Nej, din mor har åbnet den her. Okay, gutter, vi er nødt til at være fucking stille nu. For hvor mange hver gang du sidder og laver det der? Forstår du? Ja, vi laver det. Gutter, jeg så fucking eller den, jeg mener det. Sæt på nøjeren. Nej, jeg er ikke. Shhh. Kom nu for nøjeren, hvis. Nej, nej, det er ikke. Ej, det var svenskeren! Nej, hvad fuck laver du? Hvad fuck laver du, man? Fuck laver du? You have the crap out of it! Go, I'm sleeping here! Ej, for satan, gutter, man! Fuck! Fuck, man! So you make the noise upstairs? Upstairs? No. I've been down here. Fuck, jeg lægger mig ud i teltet, så jeg ikke. Jeg hopper ud i teltet, jeg gider ikke. Godnat, Anton! Godnat! Godmorgen, gutter. Godmorgen. Er I vågne? Ja, sådan sygt. Hold nu kæft, prøv her. Det var fucking scary nat. Og det her, det er seriøst no joke. Det blev endnu mere scary i nat. Lige pludselig kommer der to af vores venner fra Danmark hele vejen herover til Sverige og skræmmer os. Og det er no joke. Jeg har faktisk besked her, hvor vi ligger og sover. Og så klokken 4 om morgenen, så ringer Viggo til mig. I kender Victor. Og de to ringer til mig og fortæller så, at de kørte over for at prank os. Og jeg skulle tage med på den. Så vågner vi der klokken lort om natten. Og så står de og banker på de der ruder der. Selvom vi faktisk er dybt inde i skoven i Sverige. Sparker vi døren op og kommer ind med kæppe og står og slår dem i gulv. Jeg havde ingen anelse om, hvem det var. Jeg ligger ved siden af Sejr, og jeg råber bare, Sejr, Sejr, er det en prank, er det en prank? Og så ligger Twani bare ude for i teltet jo. Han opdager ikke noget. Nå, Anton ved ikke, der er sket noget. Han ligger stadig og sover derude. Vi skal ud og have sådan noget vand. Men vi har sgu hygge os. Så velkommen til i dags afsnit. Og vi starter med, at du skal ud og have en brand. Det er din tur nu. Ja, ja. Så der er brand. Jeg kan godt sige, at man bliver eddermame smadret efter at have været ude i skoven i så lang tid. Jeg føler lidt på den natur, at man har fundet ud af, hvor meget vi egentlig har. Altså, vi har virkelig hygget os de her dage, og jeg tror bare, at det er det, der er vigtigt ved at tage på sådan nogle overlevelsesture. Det er, at man finder ud af. Det handler sgu også bare om at være i nuet. Jeg tror, det var meget hårdt at leve i gamle dage. Men der skal hugges branden. Ja! Hey! Jamen, nu skal vi til at fylde en masse vand op i de flasker, jeg vandrer videre i dag. Det er jo det. Anton er lækker. Ja, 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 ja. Anton er lækker og sover der hele natten. Det var så koldt i nat. Fuck, jeg frøs altså også, det vi lå derinde. Godt, men ikke står herude. Ej, og Albert, så der vågnet i morges. Den står der igen. Der står en ko derovre, den hopper over hegnet. Hvad er det langt ude det der? Skræmmer jo normalt ikke dyr. Men grunden til at jeg gjorde det, det var at den skulle tilbage ind i sin indhegning. Nandes far har engang fanget 16 køer. Det er derfra han har det. Den er lidt for effektiv den sådan nu. Vær stille, Anton sover stadig. Han har fucking sovet hele dagen. Og seriøst, vi har lavet bål, vi har hugget brænd. Jeg sover hele tiden, altså. Jeg mener det. Det er sidste gang, vi fangede Tyson med på den her tur. Ja, det er det. Han er brokser, og han sover hele tiden. Skal vi gøre et eller andet game? Ja, jeg tager den og stikker den. Prikker den med røven. Ja, det gør jeg. Hvorfor er han nøgen? Swanny! Anton! Dude, kan man også sove? Anton, vågn op nu! Gå lige ind og tjek. Albert, gå lige ind og tjek ham. Så er det noget gæk, gutter. Anton! Anton! Han er iskold jo! Svar lige, Anton! Anton, det er ikke sjovt nu! Anton, svar lige! Anton! Gå ind. Hvad så? Er han kold? Han er fucking kold. Fuck. Anton! Jeg vil komme lige ud. Gud da. Fuldstændig koldt. Kunne du mærke nogen puls? Han lagde sig ud igen, efter vi lavede det der med ånder. Ja. Anton! Det er ikke så godt, det her. Helt, jeg mener, han var helt fucking kold. Han er iskold. Iskold. Hvad gør vi? Vi bliver nødt til at efterlade ham her. Han vågner sikkert dem lidt. Ja, han vågner. Gud, vi giver ham lige lidt tid. Okay, nu har vi lavet Anton ligge i 10 minutter. Han svarer ikke. Har han nogen puls? Drenge.
Han har ikke nogen puls. Nej, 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 nej. Anton! Vågn op for fanden! Anton! Anton! Der er ikke noget der. Der er slet ikke noget der. Vi kan ikke tage hans lig med hjem. Okay, han er ikke død. Han har ikke nogen puls, Albert. Tyder, han er død! Han kunne ikke klare kulden. Hvem er det, der selv skulle ligge herude, mand? Det var dig! Du har slået Anton ihjel. Jeg har sgu da ikke dræbt ham. Hvem har så? Ikke været underligt. Det var ikke mig. Det er dig. Det var dig. Jeg sagde, det var koldt derude. Albert, din dumme morder! Jeg ved det fucking ikke. Det kan ikke være rigtigt. Vi bliver nødt til at efterlade ham her. Vi bliver nødt til at sige, Tony han meldte at blive i skoven. Ja. Det ja. Gjorde han jo også. Ja, det gjorde han. Lige hvorfor? Fordi han elskede det så meget, han ville ikke hjem herfra. Vi skal vandre hjem af. Det bliver tragisk, det bliver ærgerligt, det bliver øv. Det har været en god tur indtil videre. Hey, hey, good, good, man. Det er jo ikke helt slut endnu. Inden jeg tænker, vi skal ud og vandre, ikke? Skal vi så ikke lege gemmeleje ud i skoven? Jo, for sig. Fordi jeg spurgte jer, vil I lege gemmeleje? Ja, jeg er helt tiden. Og hvad sagde Sejer? Selvfølgelig er jeg frisk på det. Sejer, hvad er det, du elsker? Jeg elsker kronhjorte og rensdyr. Nej, du elsker at gemme. Gemme rensdyr. Gemme leje. Ja, Sejer elsker gemmeleje. Når først jeg går i gang med gemmeleje, så finder man ikke igen. Så jeg vinder 100%. Ikke. Gemmeleje Mathieu. Vi ved alle sammen godt, jeg vinder. Skyld, han hedder Mathieu. Ikke Mathieu. Kalder hedder Mathieu. Han Mathieu? Hvad hedder du? Mathieu. Anton kalder dig Mathieu. Lad os lade snakke om Anton, gutter. Det kan vi ikke. Stakkels Anton. Lad os lege gemmeleje. Så skal vi simpelthen lege gemmeleje. Drengene har simpelthen valgt, hvem der skal finde. Fordi hvem er god til at finde folk? Albert. Og drenge, du ved ikke, at du har flot siddende her sted, ikke? Jeg skal ikke sige til ham, men gutter, det er jo en overlevelsestur, og vi har... Hvad? Ikke noget. Det er en overlevelsestur, og vi har alle sammen overlevet, så det har været perfekt. Næsten alle sammen. Vi mangler... Nej, det er ikke sjovt. Nej. Den, jeg finder først, han skal blive smækket i røven med en pind. Det bliver ikke mig. Det bliver i hvert fald ikke mig. Gutter, altså, vi kan også sige, at vi gør det med kniven lige i røven. Er du fuldstændig sindssyg eller hvad? 3, 2, 1, kør! Kom med hårdt til dig. Så drejen i gang. 1, 2, 3. Albert, han er stadig fluff i ansigtet. Han har ikke opdaget det. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kommer jeg? Okay. Okay, prøv, altså det er det dummeste nogensinde at gå og lege gemme i en skov. Drenge! Ej! Jeg fandt dig! Det er dig, der skal slås i røven. Så skal vi bare finde de andre, Mathieu. Hallo, Gilil! Nej! Tony! Nej! Hvorfor har I ikke vækket mig? Hvad fuck sker der, Anton? Hvorfor har I ikke vækket mig? Hvad fuck snakker du om, Anton? Jeg ligger og sådan selv. Hvad snakker du om? Jeg har aldrig koldt. Hvad laver du? Jeg har meget stiv nipples. Har I ikke vækket mig? Altså prøv at, vi troede, du var død. Ja, du bare sove. Hvorfor reagerer du så ikke, når vi prikker dig i røven med en pind? Vil du sove? Jeg tror, han er død. Sejr står dernede. Jeg prøver at komme mig. Nej! Sejr, du har fundet! Prøv at se, hvem der lige har fundet! Jeg forstår ingenting lige nu. Anton, mand, hvad sker der? Jeg forstår virkelig ingenting. Det der, nej, jeg fattede overhovedet ingenting. Og vil lige tage dig tøj på. Du har vundet, Nandes! Mathieu! Han er her! Ej, fandme! Haha! Sådan der. Jeg har sagt, når først jeg går i gang, så finder jeg mig ikke. Anton, kom over til os. Hva? Ja! Hva? Anton! Joker ikke med de døde, Albert. Det er ikke for sjov. Anton! Anton! Jeg troede, at du var død. Anton, prøv at høre. Gutter. Hold kæft, hvor er vi glade for, Anton. Det er rigtigt, mand. Kæft, var det godt, du tilbage. Jeg forstår ikke, hvad der sker. Du må aldrig lave sådan et nummer igen. Bro, vi stak kosteskaft op i røven på dig, og du vågnede ikke. Nej, ikke bare op i røven. Og du vågnede ikke. Det var enormt langt op i røven. Prøv at, Anton, den der prank, du laver der, den er syg, den er. Ja, lige havde vandt. Det er en god prank, du laver der. Skal vi hoppe ud og vandre? Det tænker jeg. Danmark. Nu skal vi til Danmark. Vi troede, Anton var i skoven. Jeg har lige hørt, at Sejr han er oppe at skide, og det er den første, der skider overhovedet. Hvad Sejr? Hvad så Sejr, er det godt derude? Ja, det er fantastisk. Jo, der er lidt mange edderkopper. Jeg er ikke så glad for det. Prøv at høre, sådan er det, når man er den der tur, man skal huske at skide. Vi andre har ikke gjort det. Det er fucking godt, det der Sejr. Respekt. Nu skal vi ud og vandre. Det er begyndt at regne lidt. Vi er klar. Vi får nogle runde. Så ser man, at vi startede her, ikke? Til her. Og den røde gik ned i den her, op her, og så var det der, vi var i går. Det har virkelig været en vandretur. Team Vildmarkens Vilddyr! Og... Ramsdyr. Det her skulle været en... Vi har alle sammen overlevet. Yes. Ja, heldigvis, Anton. Ja. Du var fandme ved at tro, du ikke overlevede. Nu skal vi bare lige gå 5,5 km, og så er det bare hjem af, og så kan vi sove i en ordentlig seng. Vi glæder mig. Det vi glæder os til at komme hjem og ligge i en dejlig seng. Det er fandme godt, det gør. Jeg synes kræfter med det var en lækker tur. Vi har hygget os, vi har grædt, vi har blødt. Vi har vist, at man godt kan overleve i vildmarken. Der er skidt engang. Hvad? Du har skidt engang. Jeg har skidt engang. Seriøst, den bedste lort. Præcis, Sejr. Gud, kig der, der er svampe. Det er faktisk, at man kan stå på dem. De kan holde til min vægt. Det, som jeg faktisk synes, det er jo, at skoven den er så smuk, når det regner. Prøv at kigge. Det er det her svensk skovmus. Mussen sidder altid der mod nord. Så skal de hjem og Sejr. Det er en souvenir. Tusind tak, Anton, hvad har du fundet?
Tak. Jeg er 20. Jeg synes kraftigt, at du lød op til mine forventninger. Tak for fedt. Du har været en rigtig god lærling. Det er jeg glad for. Ja, men du er god. Det er rigtig glad for. Næste gang, så tager vi til Afrika, og så... Kilimanjaro. Altså, bestige Kilimanjaro. Det tager 3 måneder. Nej, det gør det ikke. Like, hvis vi skal op og bestige Kilimanjaro næste gang. Kuna Matata! Er det klogeste ord? Det var her, jeg gik ud for at skide. Nej. Jo, han ved det godt. Han undgår det. Hvad sker der, Nandes? Svenske skovsvampe. Prøv at spise en lille bid af den. Jeg tør ikke spise den der. Så skal Anton også spise den. Anton, kom så. Nej. Anton, kom. Anton, kunne du være ligesom mig? Du får sådan et stykke her. Dør, så er det nøje. Nej, I dør ikke. Er du klar, Anton? Hvordan er det? Det er godt. Er du sikker på, at det er lovligt? Nej, nej, det var aksoniske svampe. Vi skal ikke have flere, der dør på den her tur. Nej, men seriøst, du kommer til at skide non-stop de næste 3 dage. Anders, prøv, vi er nødt til at sige, hold kæft, hvor vi er glade for, at du tog med Jimmy. Pisse god idé, du tog med. Genial, Mathieu. Så ses vi. Vi ses, guys. Vi ses, Mathieu. Må jeg kunne da? Må jeg godt fylde smør? Jo. Mathieu! Mathieu! Er I sikre, dreng? Ja, selvfølgelig. Vi har vandret noget tid nu, og vi har fundet en kilde. Drikkevand. Kan du have noget, Anton? Jeg er helt fuld. Anton, er du fuld? Nej, jeg er fuld af lort. Det er lækkert. Det er rigtig lækkert vand. Jeg skulle gå på toilettet, inden vi gik. Jeg sagde det til dig. Alvar, skal du smage lidt vand? Det smager faktisk fint. Det smager helt rent. Nogle rensdyr. Er du syge klip, Sejr? Altså alle de gode klip, det er mig, der filmer dem, det ved alle. Du har kun lige filmet det der klip. Nej. Og alle droneklippene, dem har jeg også filmet, Albert. Det er fandme godt, Sejr. Det er godt, vi har dig med. Ja. Derfor har vi faktisk 2 Sejr med. To? Hvem er den anden? To der med, Sejr. Nå, fandme. Ja. Sejr, han har været herude lidt langt. Ja, jeg kan se mere. Står der kører der i røven? Jeg vil bare sige, at hvis jeg blev rigtig sulten, at jeg kunne godt faktisk spise en hel el alene. Hallo, gutter. Stine er nedlagt, er det kæmpe træ. Nej. Hold nu kæft. Hallo, Nandes. Ja. Vi kan også bare gå op ad stien her. Ja. Tak, Jørgen. Hej, Alberto. Så slap vi kraftedeme af med ham. Ja. Når vi har slået kameraet, han snakker spansk hele tiden. Hele tiden. Anton! Anton! Ja? Hvorfor hjælper du mig ikke? Jeg har det rigtig hårdt, og det sveder rigtig meget. Har du det hårdt? Jeg går bare på 28 kilo her i den taske. Okay. Men seriøst? Hvad er det altid? Kæft, hvor jeg er skuffet, Anton. Vandpause! Vandpause! Ja, tak. Så jeg glemte altså min vanddunk. Tak, min. Tak, så. Kan du ikke have noget vand, Anton? Nej, fordi jeg har så meget inde i min krop lige nu. Fuck, det regner nu. Er du galt, mand? Hej! Hej! Vi overnatter herude i 3 dage. Ja, skal I også ud overnat? Det 10 dage? Hej! Hørte du det, Nandes? Så ude i 10 dage? De der, de er brutale, det er det, jeg siger om svenskerne. De kan bare, altså vi kan ikke mere end 3 dage. Det var fandme hardcore, det der. Jeg har faktisk ikke glemt at sige, hvad vi har herude. Vi har... Bindevæv. Træer. Små træer. Mega meget plads. Regn. Kæmpesten. Mudder. Overlevelsesmærker. Vandhuller. Så har vi mos. Og det var simpelthen det, vi havde i skoven. Jeg har en masse ting. Prøv at høre, der er mange flere. Men så skal vi bruge timer på at finde det, fordi der findes så mange dyr. Men ja. Gutter, kan I ikke vende på mig? For helvede. Jeg glæder mig fucking meget til McDonald's. Ja. De passer på her nu, gutter. Går rigtig meget ned ad bakke. Og så hvis de alle sammen går en lige linje efter mig. Vi gør den her vej her. Det er fucker glat. Anton, kom så. Er det vand, eller er det tog dernede? Man kan også komme ned fra den anden side. Wow, det er flot, man. Menneskebygget dam. Det her, det er stien til hjemad. Så larmer det rigtig meget. Ej, jeg lige det. Jeg hopper ned, dreng. Nej, Anton. Anton. Godt nok smukt. Jeg kaster en pind i. Så er vi kommet frem, kunder! Yes. Hvad skal du, Anton? Jeg skal have McDonald's. Endelig er vi kommet frem. Det her fandme. Hjemme i Danmark? Ja. Vi er simpelthen kommet til slutstedet. Det har været fantastisk. Vi har vandret her i 3 dage. Jeg vil gerne indrømme, jeg er helt smadret nu. Hvordan har I det? Jeg skal også bare noget. Og jeg vil lige sige, at vi ikke sponsorerer Mac'en. Jeg ved ikke, hvorfor de siger det. Men vi vil bare sige tusind tak, fordi I har set med på den her serie her. Jeg skal hjem og sove en helves masse. Redigere det her, det skal lige. Vi har fundet ud af, at man kan sagtens overleve i Sverige. Vi har holdt sammen. Vi har ikke fundet rensdyr. Vi er blevet venner med en fransk mand. Vi har overlevet. Yeah! Ja, og det er det, lyder halv om. Eller, ja. Så gutter. Din vildmarkens vilddyr. Hey. Tak for denne gang. Vi ses. Hej. Ses på gælden. Vi ses. Ha' det mega godt. Husk at smide et like, skriv, hvis I gerne vil have flere sådan nogle serier her. Vi ses. Hej.